Jeg hedder Allan og arbejder som Area Manager hos Spotland. Spotland er en international landmålervirksomhed, som er førende med den nyeste teknologi inden for droner, GPS og totalstationer og 3D-maskinstyring. Jobbet hos Spotland for mig er meget varierende. Min arbejdsdag i dag hos Spotland, fortsat til 20-30 år siden, er meget mere på computeren. Vi har nogle avancerede programmer, hvor vi laver modellering og indsamling af data og behandling af data. Modsat ud på marken er jeg også med drone. En af de største fordele, vi har i Spotland, er den investering, vi har lavet med dronen. Nu kan vi komme ud og flyve med dronen og optage og opmåle en kæmpestor areal, som er ikke til at sammenligne med en mand, som gammeldags går med en GPS. Det er grusgrave og slambassiner, som er muligt at gå rundt på fods. At flyve med drone, den tager en enormt detaljeret overfladebillede og opmåling, som vi kan bruge til vores modellering. Og det kan vi også bruge i forhold til projekter, før og efter at lave volumeberegning. Så det giver vores kunde en kæmpe besparelse. Og det er mest på grund af den tid. En landmåler skal ud med GPS måske og måle i flere dage, og så databehandle derefter. Det bedste ved at arbejde hos Spotland er de gode kollegaer, vi har. Vi er eksperter alle sammen i hver vores forskellige lille lomme. Vi har virkelig dygtige unge mennesker, og nogle ældre også som mig selv, som er meget erfaringer. Spotland er en attraktiv arbejdsplads, fordi, synes jeg, den er meget dynamisk. Det vil sige, at vi kan være med til den sidste nye teknologi. Vi er simpelthen førende inden for både instrumenter og software. Hvis jeg går op til chefen og har en god idé, så er det næsten 100, vi får det igen. Her har vi mulighed for at præge fremtiden. Hos Spotland er vi eksperter i landmåling og med i front. Derfor er vi på udkig efter nye medarbejdere. Prøv at kigge på vores webside og kig under job for din jobmulighed.